Hej, Rasmus er tilbage med en ny ting, jeg har lige har gjort det igen. Det var et lille kombatekskid, to kombatekskid, jeg skal nok spole over til den næste bagefter, men sat lige nu. Ret vildt. Går der, og så en catch, og så flår han. Kan jeg lige spole over til det næste, kan lige se. Og hvornår kommer det? Der kom det. Så ja. Herfra. Og så kører vi. Så kommer den sådan en rammervæggen. Og så går den igen. Og så kan jeg lige sige til cruise-scope. Det er et bare lille cruise-scope, så ja. Eller black-scope, så. Ja, det var mig. Hej hej.